6 figurer står ved en væg, og væggen kigger ikke tilbage. Væggen er en dommer, en mor, der har tabt sit ansigt, en tavshed, der har været for længe i rummet. De er små, men de fylder alt. De er støv og sten og skygge. De er alt det, der blev tilbage, da munden løb tør for ord. Jeg siger, der er ingen Gud i det her rum. Kun kalk og støj, kun et åndedrag, der bliver hængende. Og hvis nogen engang sagde rejs, så stod de bare stille. For hvem skulle de blive til? Hvem skulle se dem? Over dem hænger de sorte felter som lukkede øjne, eller som sår, der venter på en hånd, der aldrig kommer. De er ikke hellige, de er ikke skyldige. De er bare der. En linje af sten, en række af stillhed. Jeg ser dem, og jeg ser mig selv. Jeg ser en væg, der ikke holder op med at være væg. Jeg ser en skygges kant, der ligger inde i min mund, og jeg tænker, det er sådan en tavshed ser ud, når den har lært at leve. En af dem hælder frem, som om han vil sige noget, men luften holder ham fast. Luften er et støv af tidlighed og træthed. Han står der med en mund af aluminium og en krop af hukommelse, og jeg tænker, han er smuk. På den måde døde ting kan være smukke, når de endnu ikke ved det selv. Det er ikke tro det her, det er ikke håb. Det er bare en form for standhaftighed, som når man venter på intet, og intet bliver ved med at komme. De står der, og jeg står der, og ingen af os bevæger sig. Måske er det det hele handler om. At stå stille nok til, at man mærker, hvordan du lader alt langsomt forlade en. Væggen svarer ikke med ord, den svarer med støv, den svarer med et åndedrag, der går i stykker og falder tilbage i sig selv. Den siger intet, men jeg hører alt. Jeg hører tavsheden som en motor, der aldrig slukker. Jeg hører hjerterne bag gipsen banker i takt med mine egne. De 6 figurer står stadig, men nu luften fuld af stemmer, stemmer uden ejere. Stemmer, som har været fast i væggen for længe, stemmer, der går ud, men ikke kan huske vejen. Og jeg siger til dem, jeg er her. Jeg hører jer, men de hører mig ikke. De kender kun ekkoet af alt det, der engang var levende. Væggen puster støv på mit hud. Jeg kan smage årtiers stillhed. Det smager af jern, det smager af gammel lys. Det smager af alt det, man mistede, fordi man troede, man skulle holde ud. En af figurerne har revner i kroppen, små sprækker, hvor lyset kan komme ind, og jeg ser det, og jeg tænker, måske er det sådan en forandring begynder. Ikke som en råb, men som en rystelse i sten. Måske er det ikke os, der ser, men væggen, der ser os og griner stille over. Vi stadig kalder det kunst, når det bare er livet, der ikke vil give slip. Jeg stiller mig helt tæt på. Luften er tung og varm, og jeg kan næsten høre, hvordan væggen trækker vejret som en kæmpe krop af støv, der langsomt vågner, og jeg tænker, måske det er os, der er fast i den. Måske det er os, der er støbt ind i dens tavshed, og det er dem, der prøver at glemme os. Væggen begynder at smuldre. Det er ikke et brag. Det er et langsomt åndedrag af sten, som om noget endnu større trækker vejret igennem den. Der falder små stykker af stillhed ned. De lander på figurernes skuldre. De bliver til støv, der bliver til lys, der bliver til ingenting. Jeg træder tilbage, og alt bevæger sig. Ikke som mennesker, men som erindring, der har ventet for længe. De 6 figurer skifter skygger. Den første gløder, den næste slukker, den tredje vibrerer som et hjerte, der ikke vil dø. Den fjerde kun aluminium, den femte en åben mund. Den sjette ser direkte på mig, og i dit blik er der noget, der rykker sig. Jeg kan mærke det i brystet, som om nogen har stjålet luften og givet mig den tilbage i en anden form. Lyset er ikke længere en lyd. Det er varme, det er blindhed, det er et billede af hånden, der aldrig rammer væggen. Stødet af min hals, og jeg vil råbe, men råbet er tungere end mig selv. Det hænger mellem mig og væggen som en rest af en bøn. Jeg ikke kan huske begyndelsen på. De 6 figurer går i et med mørket. Deres linjer udslettes. Deres skygger flyder sammen. De er stadig der, men nu er det som om de er inde i mig, eller jeg er i dem, og måske er det det væggen ville at sluge mig, at gøre mig til endnu en figur, til endnu et sted at hvile, til endnu et sted at stå stille, når verden går videre uden mig.